Velkommen indenfor til Bundesliga-studiets Forskræpsudsendelse, hvor vi kigger nærmere på weekendens mest interessante kampe op her, med far for at lyde en lille smule prallende. Det var svært at tage penge på os, sidste gang vi var på banen. Ja, det er dig, der holder regnskab, så det ved du. Det var et godt regnskab. Skal vi bare lade den være der? Ja. Ja, lad os gøre det, og så springe ud i det med denne her rundes kampe. Fredag aften, Augsburg mod Dortmund. Svarede Dortmund jo godt igen på en halvskidt stime ved at vinde over Leverkusen 3-2 i sidste uge. Per, jeg tror, de tager til Augsburg og vinder igen. Det er ikke umuligt. Jeg tror, det var et rygstød, de havde behov for, og Marco Reus er tilbage i træning, og nu tager de til Augsburg, som sandt for dyden bare er hullet som sig i øjeblikket. Ja, men for det første er du en statistiknørd, udover det sædvanlige. Mm. Så du ved jo udmærket godt. Det tager jeg som kompliment. Du ved udmærket godt, at de aldrig har tabt i Augsburg. Det har de nemlig ikke. Og 6 af de seneste 7 besøg vandt de. Ja. Og flere af dem er ganske klart. Og det tror jeg godt, de kan komme til igen. Jeg har kun tabt én gang. De sidste 15 gange, de har mødt Augsburg, har de kun tabt én gang. Så det virker sandsynligt. Augsburg har indkasseret 12 mål i deres seneste 3 kampe. Som alle 3 blev tabt. 12 mål. Og de blev skilt af i Freiburg ja. I sidste weekend. Den omvendte kamp sluttede 4-3 efter 1-0 ved pausen. Og man kan så sige, at der, de 3 ud af de sidste 5 indbyrdes opgør er endt uafgjort. Så de spiller nogle tætte kampe, men det har sandt for dyden været et andet Augsburg-hold end det, der præsenterer sig lige i øjeblikket. Ja. Så selvom man får odds 4 på uafgjort, jeg tror, vi skal holde snitterne væk fra. Jeg vil hellere sige... Ja, det tænker jeg også. Jeg var lidt ude efter. Altså, 12 mål i 3 kampe, det er 4 mål i snit. Og så mod Dortmund, som kan være meget målrig, når det tager dem. Over 2,5 mål af Dortmund, det giver også 3. Det er sgu da et langskud, der er værd at prøve. Den er værd at prøve. Dortmund Asian minus 1, det giver 2,12. Dortmund og Bayer på tavlen? Ja, det kunne man også, ja. Fordi, eller hvis man så skal drive den helt anden retning. Begge hold har været på tavlen de sidste 5 gange, de har mødtes. Den giver så kun 1,65, så hvis vi skal højere op end det der, så må det være et af de spil, du har foreslået. Så er der Frankfurt-Hoffenheim lørdag eftermiddag 15:30. En interessant duel mellem to af dem, der jagter en Champions League-plads, og i hvert fald som minimum en Europa League-placering. Per, der er enorme forventninger til en målfest. Mm-hmm. En mageløse 1,33 på at begge hold score. Ja, og jeg synes, det er dybt forbløffende. Det synes jeg ikke. Jeg kan også, fordi begge hold de snitter lige omkring sådan 1,9-2,0 mål per kamp hver. Hver. Men! Men. Per, nu læser jeg lige op, ikke? Du vil nu fortælle, hvordan de sidste indbyrdes opgør er endt. Jeg vil fortælle, hvordan Frankfurt har klaret sig på hjemmebane mod ligaens bedste hold. Frankfurt Werder Bremen 1-2. Frankfurt RB Leipzig 1-1. Frankfurt Wolfsburg 1-2. Frankfurt Leverkusen 2-1. Frankfurt Bayern 0-3. Frankfurt Dortmund 1-1. Frankfurt Gladbach 1-1. Det var deres hjemmekampe mod de hold, der lige nu ligger i den bedste halvdel af tabellen. De to sidste hold, der ligger i den bedste halvdel af tabellen, det er de to, der mødes her. Okay, jamen fint nok. Nu troede jeg, du ville læse det op. Så læser jeg dem op. Så læser jeg holdenes indbyrdes opgør Værsgo. Op. 1-2, 1-1, 1-1, 1-0, 0-0. Og ikke desto mindre får man 1,82 på under 3,5 mål. Og man får 2,35 på Asian under 3. Ja. Og altså, 6 af de seneste 7 indbyrdes opgør mellem de her to havde højst 2 scoringer. Det giver odds 3,05. Per. Vi tror ikke på en målrig affære her. Der er jo ikke noget, der indikerer det, at Frankfurt på hjemmebane mod nogle af de andre topper spiller målrige kampe. Og vi har lige set Hoffenheim i en sjældent kontrolleret kamp mod RB Leipzig. 1-1. Ja. Hvor Leipzig først scorer i dommerens tillægstid. Og Hoffenheim, det er sådan et hold, der sjældent taber. Det må man sige, hvis man skulle kalde en vinder, kigger vi så ud af holdets vej? Nej, spiller da et kryds her. Ja, det gør man nemlig. Hvorfor gør man det, Per? For det første, fordi det giver odds 3,80. Som er meget højt. Og fordi Hoffenheim har spillet 9 af deres seneste 12 kampe uafgjort. Ja, 9 af deres seneste 12. De har spillet uafgjort i 5 af deres seneste 6 ligakampe på udebane. Frankfurt har spillet uafgjort i 4 af deres seneste 5 ligakampe. Og så får du 3,80 på krydset. Ja. Hvis to italienske hold stod med den her statistik. Vi havde jo aldrig fået det også. Så havde du fået 2,90 på det. Ja. Ej, det er værd at prøve af. Det her det er værd at prøve af. Det her det er sådan en kamp, der simpelthen skriger på value-vedmål. Ja. Og ellers måske en kryds 2.
Hoffenheim har jo kun ét nederlag i 16 kampe. Ja. 16 ligakampe, og det var til Bayern. Og Frankfurt har lige om et øjeblik endnu et Europa-Cup-eventyr. De skal møde Inter i Europa League. Ja, og det bliver jo endnu en fest. Har du set? 13.500 udefans tager med til Milano, og billetterne de er allerede solgt. 13.500. De har fået til 13.500 pladser på San Siro, og dem har Frankfurt sagt yes. Og hvis I har flere, så sender jeg bare billetterne. Ja, det er verdensklasse. Det er verdensklasse. Må de nå langt i den turnering? Og så har vi lørdag aften. Der er absolute knøller. Der er runde Gladbach mod Bayern München. Ja. Klassikeren fra 70'erne. Nemlig. Og hvis Gladbach nu havde taget sig sammen, så kunne det her jo sådan have været en topkamp i mesterskabsduellen. Men den har de jo meldt sig effektivt ud af. Det må man sige. Ved at tabe de to seneste hjemmekampe med 3-0. Ja. Og nok sandsynligvis derfor får man også 1-54 på en udsejr. Det er simpelthen for let, Per. Det er alt for let. Især fordi Gladbach ikke desto mindre er den der angstgegner for Bayern. Ja. I Bundesligaen er der ingen andre hold, som siden 2014 har hentet lige så mange point mod Bayern, som Gladbach har. 4 sejre, 2 uafgjorte og 3 nederlag. Ja, en voldsom statistik mod det ubetinget bedste hold de sidste 5 år. Ja, og der taler vi altså i det her at medregne Bayern under Guardiola og Heinkes, ikke? Ja, nemlig. Så det... 1,54 frister simpelthen ikke. Nej, det tør jeg ikke. De af jer, der har lyttet med til denne her uges bettingpodcast, Spilfuglene, de ved, hvad jeg kigger på i den her kamp. Hvad kigger du på, Per? Kigger på en kamp med få mål. Sådan. Jamen, så er vi jo sådan set ikke uenige. Jeg synes, der er en voldsom forventning. Ligesom i Frankfurt-Hoffenheim-kampen, synes jeg, der er en utrolig forventning til en målfest her. Og jeg ved ikke rigtig, hvad den baseres på, den forventning. Nej, især ikke efter, at Bayern er begyndt at spille til 0. Altså, de spiller 0-0 på Anfield. De vinder den her grimme 1-0-sejr hjemme over Hertha Berlin, ja. Igen, men igen til 0. Og det tyder jo på, at Kovac har solgt noget offensiv firepower for at sige, nu skal vi sgu stå bedre bagud. Vi skal simpelthen have lukket af. Ja, og jeg kan ikke forestille mig, at Gladbach efter 2 snitter på hjemmebane, de bare kommer bullerne derudad mod Bayern. Nej, netop. Og jeg kan heller ikke forestille mig, at Bayern, som de har spillet de sidste par uger, siger, nu tager vi sgu til Gladbach, og nu åbner vi rigtig op, nu skal vi have en fest. Den tror jeg heller ikke på. Jeg tror, at de så jo, hvad der skete, da de gjorde det i hjemmekampen. Ja. Så spørgsmålet er bare, hvor få mål det er, vi skal gå efter. Hvad synes du? Jeg tror højst, der falder 3. Så vil jeg sige sådan, Asian under 3. Ja, det er flot odds på det i hvert fald. Jeg er enig. Tør vi kalde en vinder? Nej. Jeg siger bare, jeg er fint tilfreds med en grim 1-0-sejr til Bayern en gang til. Som Gladbach har spillet de sidste 2 runder. Eller de sidste 2 hjemmekampe, der er det sandsynligt med Bayern. Ja. Men der sker bare noget ekstra med Gladbach, når de møder Bayern. Ja, og prisen er simpelthen for lav. Ja, det er det. Så vi nøjes med en satsning på en målfattig kamp. Ja. Ja. Og så lukker vi med en søndagsduel mellem 2 af de klubber, der også jagter europæiske pladser. Wolfsburg, Werder Bremen. Og hvorfor var det, du gerne ville have den her med, Per? Fordi nu brugte jeg udtrykket angstgegner, ja, i den foregående kamp. Nu bruger vi et andet tysk ord, lieblingsgegner. Wolfsburg er gjort til favoritter i den her kamp. Wolfsburg spiller også rigtig fint lige i øjeblikket. Men de spiller ikke mindst fint på udebane. På udebane. Men Bremen har hentet 16 af 18 mulige point i de seneste 6 opgør mod Wolfsburg. Bremen er en solid historik. Så Wolfsburg bryder sig bestemt ikke om at spille mod Werder Bremen. Og Bremen er ubesejret endda rygrunde. 2 sejre, 4 uger gjorde det. At de skal være underhunden på Volkswagen Arena, det har jeg svært ved at forstå. Når vi har set et Wolfsburg-hold klart have det bedst med ikke at skulle skabe spillet. Ja. 3-15 på Werder på det rene total. 1-68 på kryds 2, eller 2-35 på en John O'Bat. Taler vi value-vedmål i Frankfurt, ja. Hoffenheim? Jeg synes også, at den her den skriger på value-vedmål. Når man har den her historik mod hinanden, og vi ved bare, at i Tyskland, der er der sådan nogle af de der uforklarlige opgør indimellem. Der er 2 hold, de kan bare ikke. Eller det ene hold kan ikke finde ud af at spille mod et andet givet. Uanset hvordan de og hvorfor det så end er, ja, så er det, forholder det sig bare sådan. Ja, så sådan er det. Altså, Margrethe Vestager kan, sådan er det bare. Så fik vi også bare Margrethe Vestager i spil. Det var alt, hvad vi havde valgt at kigge på i denne runde. Husk i øvrigt, hvis ikke du har set det endnu.
Så vores tilbageblik på den forgangne rundes kampe finder du i samme kanaler, som du finder det her. Og så er vi selvfølgelig tilbage igen med både tilbageblik og forskræp i næste uge. Tusind tak, fordi I kiggede med igen.